I går der havde Lindsay Kessler inviteret mig en tur ind i Kongresscenteret for at se hendes talkshow, som det er, hun turnerer rundt med i hele landet lige for tiden. Som er et tilbageblik på nogle af de største øjeblikke, der er sket i Familien fra Bryggen i løbet af de sidste 10 år. Et mega fedt show, hvor hun havde selveste Moster Neller med op på scenen, og de gav også en mega sprød dans. Hold nu kæft, hvor var det bare underholdende det her show. Jeg morrede mig hver evig eneste sekund af det. Men da vi var færdige med showet, der hoppede vi lige backstage og fik produceret et par TikToks sammen. Og egentlig bare hyggede os og havde tid til at lære hinanden lidt bedre at kende. Det var mega grineren. Jeg lærte hende blandt andet, hvad det var chilleren det betød. Det havde hun ikke lige helt hørt før, så det var en lille smule sjovt, da hun lige skulle prøve at lave chilleren med hænderne for første gang. Men det var en mega hyggelig aften.